Okay, i dag der sker der det mest fucking sindssygt i hele verden. Okay, det her det er crazy sindssygt. Ja. Det er crazy det her. Hvad sker der med det? Ferrari. Ferrari. Lige nu der står vi ved Herlev Big Bio. Hvorfor, Magnus? For det første så skal vi ind og se det med, ikke? Ja. Skal vi først, ikke? Vi skal i biografen. Men... Og ja, hvad skal vi? Vi laver en 24 timer challenge i biografen. Vi ved godt, I tænker, crazy. Vi går ind og køber billet til den sidste forestilling, der kører nu her. I kan se, det er allerede ved at blive mørkt. Og så gemmer vi os, efter vi har set filmen, under sæderne, og håber ikke, de opdager os. Altså, måske lykkes den, og måske gør den ikke. Hey, vi skal ind og se Mikkel. Vi skal ind og se Mikkel og Don. Du ved godt, det er verdens største hej, ikke? Det er den største hej. Men prøv altså, vi skal være stille der, okay? Ja. Så skal vi sætte os bag i. Hvor køber vi til? Det er Marcus. Har du nogensinde hørt om Mikkel og Don? Efter sæderne gemmer vi os, hvor vi ligger bagved. Okay. Hvor kæft, Torne, du ved godt. Vi skal se Mikkel og Don. Ja, men vi skal lave 24 timers challenge. Det har jeg ikke hørt noget om. Vi skal overnatte i biografen. Nej, eller hvis vi kan overnatte, vi prøver at være der så langt som muligt. Det tør jeg ikke. Ej, jeg mener, det tør jeg ikke. Er du klar, hvor nøgen det er? Prøv at der er folk, der bliver smidt ud af IKEA. Så nogle børn, der gemmer sig derinde, så kommer der sådan nogle vagter og fængselaber. Det er derfor, vi gør det jo. Nej, vi gør det ikke for at komme fængsel, vi gør det, fordi det er sindssygt jo. Nej, det ved jeg ikke, om jeg tør. Jo, du gør. Ja, det har du sgu da bare sagt. Jeg skulle... Ja. Du farer rundt med den der. Hvad går der ud på? Det er noget YouTube. Nå, det er sådan noget. Okay. Ja, vi skal ind og se det med, ikke? Det kan godt være, at du var en berømt person. Ja, men er det berømt? Det er faktisk, han har en film, der kører i biografen her snart. 10 gange så stor som et hvidhøj eller sådan noget der. Ja, okay. Anton. Der er også en... Nej, vær stille. Vi skal ikke skabe for meget opmærksomhed. Crazy. Kan vi blive lidt her, eller hvad? Ja. Det her, det er blevet crazy. Har I nogensinde været i den her biograf før? Ja, jeg tror en eller to gange eller sådan noget. Den er virkelig stor. Hvor er det, hvis der er vagter og sådan noget der? Det er der mæk! Sorry. Hvor er det, hvor stor den er? Kæmpe! Ja. Nej, fuck, der er mange mennesker. Holy. Okay, gem kameraet. Så er der Big Bio. Gem mig lige kameraet. Hej. Kan man købe billetter her? Tre billetter til med den store høj. Den der, ja, den med den store høj. Det er mæk. Så kan I se jer, drenge. Nej, Tony. Prøv lige at kigge, hvad han hedder. Det er Tony. Tony. Skal vi ikke sidde der så? Det er den sidste forestilling, ikke? Jo, det er det. Skal vi være om 305? Er vi klar, Tony? Vi er klar. I tager ikke det der kamera med i biografen. Nej, du må ikke filme under forsiden. Må man ikke det? Nej, det gør vi heller ikke. Får vi også lige nogle popcorn. Markus, glæder du dig mega meget? Jo, jeg glæder mig. Altså, jeg glæder mig mega meget til at se Mick. Ja, okay. Der er også den der verdens største slange, der hedder Titanoboa. Nå, jeg skal bare have fuld cola. Du er så fucking mad. Jeg har sagt til dig, at vi skal ikke skabe noget opmærksomhed. Sorry. Så står der og siger der med en slange. Hvad er det for en? Det er verdens største levende slange på planeten. Den er lige så stor. Prøv at se, man kan få jordbærsmag på. Tag lige jordbær til mig. Det er for weird. Nej, det er sygt. Det er jordbær. Åh, det er nice. Ring, Hallo, Markus. Ringer der. Hvad satan? For det fint, fint. Og kæft, det er en flot fyr, ja? Det spiller lige Markus. Jeg spiller sig. Kan I se, hvem det er, piger? Er det mig? Det ligner ikke mig. Jeg synes, du er pænere i virkeligheden. Synes, du er pænere i virkeligheden? Ja, tak. Men det er flot, ikke, Swanny? Så stolt er du, mand. Det skal vi lige huske at sige. Hvis I ikke ved nu, jeg laver en film i biografen. Crazy. Markus er med i den. Ja, nemlig. Markus er hovedrollen. Ah, nej, jeg er hovedrollen. Jeg hænger lige der. Jamen, Markus er ikke hovedrollen. Det var mig, der var hovedrollen, var det ikke? Men det er i hvert fald, den kommer ud til oktober 4. Oktober glæder man, det bliver sindssygt. Så laver vi en til 24 timers challenge med Albert-filmen. Hvis jeg tør. Ej, var det sygt, jeg hænger der. Jeg har ikke lagt mærke til det. Vi har bare gået, ja. Jeg tror ikke, de troede på, det var dig. Nej, så er vi klar, mand. Skål. Lad os lige gå og kigge på den flot fyr igen. Okay, så. Kan I se, hvem det er? Ja, kan I se, hvem det er? Nej. Folk er ligeglade. Folk tænker sådan, ja okay, hvad er det for en film? Men det er en fed film. I skal se den 4. oktober. Det er sådan der, du er den eneste, der hænger herinde, udover den der skærm. Nej. Kan I se, hvem der er deroppe, drenge? Ja. Det er mig, vi har selv hængt os op. Skal du ikke spille? De elsker det. Kom ind nu, der er mig. Jeg er helt blæst, tror jeg. Jeg er helt blæst. Jeg slapper af, jeg har den nu. Vi skal bare have med en stor hej der. En stor hej-film. Er den uhyggelig? Jeg har ikke set den. Nej. Tak. Så er der gang. Altså, vi holder lav. Lige så snart filmen stopper, så skal du lade være med at stå og lave det pis der. Fordi ellers kommer vi ikke til at være sådan. Okay? Ej, du plukker. Ej, jeg driller. Han er her. Nu bliver vi nødt til lige at vide noget. Ja. Er du pænt? Nej, jeg hænger der bare. Jim Carrey er min. Okay. Du hedder Dyrlund. Hold lige ikke selv, hvad det er. Jeg laver film, jeg laver sange. Hvad laver jeg ikke? Er du bedre med skuespiller for mig? Selv hvem? Kan I se, hvem det er, drenge? Ja. Det er mig. Nå, ja. Ej, nej, vi har skabt alt for meget. Jeg ved jo simpelthen ikke. Bagslidt ned ad kameraet for at kigge. Det er den dummeste idé, det der. Vi kommer aldrig nogensinde til at overnatte. Vi ser mig, der simpelthen væk, jo. Jamen, vi skal overnatte her. Vi skal. Det er 24 timer, så vi skal gøre det. Hvis det lykkes overhovedet. Det skal det. Ja, skal vi gøre det nu, Twang? Skal vi gemme os derinde nu? Nej. Undskyld, må vi spørge noget? Hvad tid lukker hele biografen? Hele biografen. Vi lukker for indgang kl. 10. De lukker 10. Ja, så lukker helt lortet. Det er den aller sidste forestilling, det her. Det er din Mac-film. 4, 6, 8. Er I bange for high-film? Meget bange. Tegne, du kan sidde og holde dit der i hånden. Åh, fedt. Gud. Hvor fuck skal vi gemme os? Under sæderne. Vi går på øverste række, når de alle sammen går væk. Men ja, der er ikke nogen, der ser os gennem sæderne, hva'? Vi må ikke engang filme. Jeg har hørt, at man kan have sådan en trick. Så skal der se sig i filmen.
Det er luksus, det her! Altså, du lader mig bare og der er bare opgården. Det er ægte filmstemning. Okay, det er ham der er bare... Tror du, det var så hyggeligt? Skål! Sorry, du er for meget! Lidt bange for den hejfilm. Jeg er ikke så meget, til gyserfilm i det hele taget. Er du bange for hejer, Markus? Du har selv fortalt, det er den største hej. Vi slår kamera nu og ser film, okay? Vi skal nok lave den 24 timers challenge. Jeg spidder ret meget. Tror du, de andre kan lugte? Er det dig, Tvang? Så vi bliver bare siddende, ikke? Vi lader os bare, som om vi så rulletekst er færdig. Hold lige kamera low-key. Der er ikke nogen herinde endnu. Jeg er ordentlig bange for det her. Ja, det er voldt, det er ret nøjende. Jeg ved ikke, hvor skulle det ikke sende. Men Crime, hvordan var filmen? Jeg elsker dem ikke. Men det gør det, vi gør det, var. Men vi vandrer lige til, at vi går ud der. Jeg ligger mig herover. Nu er det nu, eller hvad? Nu kigger den med. Men hvis vi skal sende, det er bare kom. Hvad? Det her det er det fucking sygeste i verden. Hvad sker der? Drenge, hør lige. De kan ikke høre os. Jamen, der er ikke nogen herinde, jeg lige givet. Okay. Nå, så bliv her. Lyset tænder ikke igen. Nej, så bliv her. Skal vi sove her, eller hvad? Hvor synger jeg fucking her? Sluk lyset. Kom. Hvad er det for musik, det går? Hvad sker der? Hvem siger, det er det her, mand? Det er din idé. Nej, vi kan sgu ikke komme ud nu, så kan de sgu da se, vi kommer ud. Er der ikke kamera her? Fordi de må ikke filme filmen, jo. Sådan der drik, vi filmer. Hvorfor gør vi det? Slukker det ikke? Okay, dreng. Der er alligevel ikke nogen herinde i filmen i. Hvor er det nøjere, der? Det er fucking nøjere, mand. Hvor er det ikke nøjere? Det er fucking nøjere. Skal vi give dem 5 minutter mere? 5 minutter mere? Vi er nødt til at ligge her lidt. Mig og Markus og Albert, vi har snedet os ind i biografen, og helt alene, og vi laver en 24-timers challenge i biografen. Så det er lidt nøjere lige nu. Ja, det er fucking... Markus, hvad fuck laver du? Hvad fuck er det? Sorry, dreng. Jeg tror fucking, det var en larm eller et eller andet. Okay, vi har været her nu i... 10 minutter eller sådan noget. 10 minutter efter filmen er sluttet. Ja. De har bare slukket lyset og gået. Men prøv lige at kigge, der er ikke nogen oppe i operatørrummet. Der er operatørrummet her. Jeg kigger bare lige. Ja, det er bare en skærm, der kører det. Skal vi lige give den en halv time til 40 minutter herinde? Jeg tror, der går vagter rundt og sådan noget der. Det er bare med det. Ved ikke. Ja, helt slappet i bøj. Så er det værd. Vi skal lige høre. Er der en, der forklarer dig noget? Åh, det er fucking nøjende. Er det en, der forklarer dig ud? Åh, det er fucking sygt. Jeg troede, du var der står fløjende ude foran den eller anden. Ham der vagten, der var der før, han har ikke været her i en time nu. Nej. Så jeg tror ikke, så kommer flere. Skal vi blive herinde? Jeg tror ikke, at vi kan gå ud der, hvor vi flere mennesker er. Jeg tror, vi er. Jeg ved ikke alt, men jeg ved faktisk ikke, om jeg tager ud. Det er faktisk fucking nøjere. Men vi helt alene nu, eller hvad? Der kan ikke noget musik mere. Jeg stoppede for sådan 20 minutter siden, eller sådan noget. Vi kigger lige. Prøv at se, vi kan tage trække ånder. Tvang, du skal slet ikke sige sådan noget. Jeg gider det ikke. Nej. Nej, det er fucking nøjere, det der. Det er nøjere, når der er helt mørkt. Kom, Markus. Hvad siger jeg sagde? Hvad? Jeg vidste, at der var sådan nogle huller i lageret. Det er faktisk bare sådan. Og det er fucking nøjeren, efter vi lige har set den her fucking lorte hej. Præcis, hvis der kommer fucking hej. Det er jo nøjeren. Ja, hvad? I fucking hæst den nu. Vi så åbent. Sluk lyset. Op under og vi ned. Kan man se bare, hvis der er noget, som helst overhovedet, så siger vi bare, at vi glemmer vores pung herinde. Ja. Hej, nej. Fucking nøjeren, hvad fuck laver vi? Okay, kør ned. Slup. Nej, men slup. Ja, slup. Hvad laver du? Der er jo ikke nogen mennesker. Gå ud og tjekke, om døren er smækket, eller? Vi kan gå ud og tjekke, om vi kan godt lige prøve at kigge lidt. Last gym, bare. Det er det sygeste. Hvad tror I? Hvorfor er det så fucking nøjere nu?
Sluk lyset, hvis der er noget her. Skal vi gå tilbage i biografen, vi sidder hurtigt? Ej. Hvad? Gider du ikke klar? Hvad er det svært, du siger? Nej. Jeg kan ikke. Hold nu, Marcus. Jeg kan ikke. Hold nu. Kille. Er der nogen? Go, go. Hver brug af optagelsesudstyr i biografen, det kan tænde alt. Hvad? Nej. Vi er nødt til at snakke med dem, inden vi lægger det ud. Vi kan ikke engang lægge det her lort ud. Hvad tror du, de siger, hvis du siger, hey, vi har været inde og brudt ind i jeres biograf? Hvad er den eneste? Det er fucking nøje, hvis der kommer vagter og sådan noget. Ja, det her er fucking nøje. Prøv at se det her. Det er fucking nøje. Hvad fucking nøje lyd? Hvorfor vejer det hovedet? Står ud? Nej, det må være udenfor. Ja, men der står ud her. Ud af biografen nu. Var det ikke det der med planken, eller hvad? Det er en fint. Mennesker. Dreng, det her er fucking nøgen. Jamen, prøv så længe vi bare ude, inden det kommer nu i morgen, jo. Ej, nej, det er lort, det er fucking. Okay. Maus, vindue er noget, så hvis der er noget, kan vi altid bare smule fucking hurtigt ud. Spørgsmålet er, om døren er låst. Hello, guys. I'm Pennywise. Du fucking nøgen. I'm Pennywise. I'm Pennywise. Nøjere. Du må bare være en af sin sætning. Hvordan er din mikrofon, du kan stykke og se det her hånd? Jamen, jeg prøver bare lige at lave den. Okay. Fuck, mit hjerte banker meget. Okay, stop nu. Jeg kender ikke lige det. Max, kom ikke ud fra en morgen. Okay, fuck. Max, er du bare... Markus. Lad det være, Markus. Det skulle være en joke for helvede, dig. Hold da, tror ikke, det må bare være en sensor. Hvorfor? Hvorfor? Det var ikke, fordi I tænder lyset sådan der. Det var en sensor, fordi vi går forbi eller et eller andet. Okay. Ja. Lyset er tændt ud nu, så det ikke lige så nøje. Hvis der er kamera, kan de se det jo. Det er ikke altså fucking ud. Altså, det kan godt være, okay. Fordi man aner ikke, hvor meget. Når lyset tænder, så vil det være slukket. Ja. Hvis de kommer nu, så siger vi bare, at vi skal hen vores på. Vi siger, at vi går på toilettet, og de vil jo stadig eller andet. Ja, det er det, jeg gik i baglåsen. Hvad sagde han? Hold kæft for fire. My rules. Gør hvad du har lyst til. Vi sniger os ind i biografen. Spørg ikke din mor om lov. Spurgte jeg min mor om lov, boys? Jeg ved ikke, om du ringede til din mor inden. Ja, min mor spurgte, kan vi jo sove? Ja, okay, fandme. Husk at sige undskyld. Undskyld, Big Bio. Der står bare det der over alt. Vi skal lige have ordentligt med det. Det er meget større, det her. Fuck, det er en stor lærer, det der, dreng. Og hvad er det? Er det Danmark? Nej, det er ikke mig. Nej, det er ikke mig. Er det ikke bare noget standardlys derop? Uanset hvad, hvis der er nogen nu, så er de kommet nu, fordi det er set os. Crazy. Nej, det er bare, hold kæft. Hvorhen? Derude. Hallo? Det er fedt, hvad chilleren er. Det er jo fucking over, at man har taget meget strøm, det her. Det ja, men 20 klokken er også kun. Ja, der må du være et tidspunkt, hvor det slukker mere. Den er 28 år nu. Står du og tænker på tandet, eller hvad? Jamen, hvis vi lægger nogle penge. Hvis vi lægger nogle penge, så kan man godt. Ja, så lægger nogle penge. Har du nogle penge, Marcus? Det er fuck, har du ikke nogle penge, Marcus? Ja. 40 kroner. Jeg har ikke flere penge. Hørte du det? Prøv lige åbne din konto. Skal du have en mouse? Jeg har egentlig ikke flere for mange penge med. Skal vi holde tilbage og sove i biografen? Det ved jeg ikke. Altså, det er bedre at sove her, som kvinder. Kæft, en handsome guy. Skal vi ikke prøve at hoppe ned og kigge? Vi skal bare sætte noget for her, så vi kan komme ind igen. Det er bare med, hvis den der lukker eller sådan noget. Jeg sætter bare lige på. Den er ikke. Tænker du? Nej, selv rulletrapperne er stået på. Ej, hvad er det nøjere? Kommer bare. Der er lejeland, så man kan komme ind i lejeland. Og kan vi komme ud her? Det kan vi ikke. Så holder vores historie, dreng. Så holder vores historie. Sig vi bare, at vi er blevet låst inde. Ja, vi er blevet låst inde. Vi kan ikke komme ud. Nej, vi er blevet låst inde. Lige nu står vi og prøver at komme ud. Vi kan ikke komme ud. Den her på bare vær. Shhh. Lad lige mig en film også. Prøv lige gå ned fra enden her. Okay, nej. Så fint, hvor jeg tager den helt op for at bare lige hurtigt smukke. Okay, gør det. Det der kommer til at gå nøjeren galt. Tony, det er den nøjeren. Ej, det går stærkt. Tony. Det var tæt på. Vi lader sig lige hoppe, lad os komme tilbage i salen og sådan noget. Sjovere for at gå til salen. Altså, det her kommer til at blive lortigt langt. Skal du langt? Ja, video. Skal lige nogle brug på. Det er så nøjeren, når man kommer herind. Fuldført nu over nat halv 2 måneder. Jeg ser det jo sådan lidt clickbait. Jeg tager min lille lur. Men det er sgu da fint, at jeg kan det her, boys. Så vi lægger os bare og sover, eller hvad? Max, hvor højt er det til loftet? Kom her, kæmper. Hallo, dreng, jeg har så lidt ondt i maven. Kan vi tage en lille lur nu, gør vi? Jeg tager en lille lur. Okay, vi har taget en lille lur på en halv time eller sådan. Ja, 20 minutter. Crazy shit. Gå tilbage til. Ja, gør det.
Hvad fuck skal vi gå og lave her hele natten? 20 over 11, var det ikke? Nej, det ved jeg ikke. Mere 4. I skal huske den scene, prøv at jeg bliver sur, hvis I ikke ser den. 6 dage før det her, det bliver sensation, kultfilm. Fun fact. Det er 6 dage før Albers fødselsdag. 6 dage før Albers. Boys på det. De kører jo... De kører traileren lige nu. Hvad så? Lige nu kører den i alle program med traileren før. Kører den allerede nu? Sygt nok. Skal vi hoppe op og se traileren? Vi ser den? De har jo altid traileren. Har du den på telefonen eller? Nej, men de har jo altid... Altså, jeg har den ikke. Har du heller ikke set den, eller hvad? Nej. Jamen altså for at se en trailer, så skal man jo op i kontrolrummet. Der har de jo alle de der sådan små harddiske med trailers på og sådan noget, de sætter på før filmene. Hvor ved du det fra? Jeg har en unger, som ligesom har arbejdet inden for biografen og det der med operatør, han har været deroppe. Skal vi gøre det? Markus, så fører du vej. I film! Skal du lide det der, hvor det er? Boys. Er det? Ja. Er det det der, tror jeg? Det ligner det rigtige i hvert fald. Vi ved ikke, hvad det har. Er det filmen? Jeg vil også lide det der. Jeg er fandme ked af. Nej. Det er også ulykket herinde. Nej, altså. Det er en menneske, der ligger herinde. Nej, nej, nej. Nej, det er faktisk virkelig, mand. Ja. Det er virkelig faktisk virkelig. Kunne også lukke sat. Lukke dig en træk, Max. Nej. Okay, nøjere. Fucking nøjere. Jeg tror ikke, den skal. Jeg tror ikke, den skal. Sætter man den ind i projektoren her. Skal vi lige tage en champagne, eller hvad? Ja, det er fucking den her, vi var i. Er det her, det er selv et, tror jeg. Vi skal se den i den største film. Kom, Max. You know the shit. Nej, jeg var den, ikke? Okay, vi skal bare tro. Det er den her. Godt være den her, eller? Det er den her. Malbert trailer på den, men jeg ved jo ikke, om der ligger noget. Nej, det var der mange dernede. Jamen altså, der er The Meg, og så er der til den der, der lå også til den der nye, hvad hedder det, den der... Venom, eller hvad? Ja, og det er utroligt og alt muligt. Okay. We have our own trailer. We have the evidence. Okay, Magnus, kan du finde 9? Nu har jeg sat den til ham. Sådan der. Så skal den måske være i gang i sig selv eller sådan noget. Så skal den ned. Crazy. Nej, sidde der. Starter den bare nu. Fuck, det er sindssygt der, dreng. Jeg glæder mig til at se. Nej, men jeg glæder mig bare til at se, om det virker. Glæder du til at se trailer, Magnus? Jeg glæder mig fandme til at se, hvis det her det virker. Nej, jeg er til at møde verdens mest berømte mand. Han er en multimillionær. Han er en almindelig mand. Han er et multitalent. Mine damer og herrer, den her mand behøver ikke nogen introduktion. Giv den op for Albert! Hey! Nej, hvor er det fedt. Fuck, det er sygt, mand. Du vil være en stjerne. YouTube-stjerne. Opgaven gik ud på, at du skulle lave en plan. Jeg har aldrig lavet en plan. Nej, du valgte at klone dig igen. Jeg lavede sådan en god plan. Fuck, det er vildt. Ikke, du... Fuck, tillykke med det. Jeg lavede røv med ører. Hvad laver du? Kom her. Du
skal ikke have armbånd på, vel? Hvad har du gang i? Jamen, det er fordi, vi glemmer vores punkt, Anne. Ej, hun er op, der har været lukket. Kom om, Pinocchio, mand. Nu må du lige vågne op, ikke? Hvad har du gang i? Hvad laver dine kammerater? Anton! Jeg bliver væk! Anton! Hvor er Markus? Længere herude. Kender her, kender her, kender her. Okay, fucking nøj, det der. Får du mig til at gøre sådan noget? Jamen, ægter ikke. Jeg har det fucking hårdt. Hvor er Magnus? Det skal du ikke, men hvad fuck er det, du har gang i? Hvorfor er det, vi altid skal være sådan noget, lave sådan noget fucking lort? Hvor er jeg fucking fucking døren til, med? Hvad? Jeg har blodet sgu det stadig, det gør sgu da fucking ondt. Hej, Magnus. Hvor er du? Men så kom nu fucking ud, mand. Vi andre har løbet. Skal jeg bare løbe ud, eller hvad? Ja. Okay, okay. Jeg løber nu, dreng. Så løb. Det er dig, der fungerer til det her. Så jeg lægger det her op. Hey, Marcus. Er du væk eller hvad? Hvad siger de? Ej, jeg har det syv, så dårligt. Det er fandme sindssygt, det der. Okay. Det, der skete i går, det var fucking dumt og nøjeren. Og det vil vi bare lige have lov at sige til jer derude, at det skal man selvfølgelig ikke gøre, og det skal lade være med. Og lige nu ved vi ikke engang, om vi smider den her video ud, når vi filmer det her. Det er morgen nu. Ja. Så planen er lige nu, jeg har skrevet lidt frem og tilbage med Big Bio hele morgenen, fordi de har set det på overvågning. Selvfølgelig, og vagterne har... Ringer du til ham, eller ringer til ham? Ja. Halløj! Jeg er lidt på noget vand natterrand i går. Hører for vagterne. Ja, det er jo det. Altså, vi har egentlig gået og jeg ved ikke, om du har set sådan nogle på nettet, sådan nogle 24 timers challenge, hvor vi vil overnatte i biografen. Nej, så gammel er jeg, det kender jeg ikke til. Hvad sådan, jamen, efter filmen var færdig, eller hvad? Jo, vi så lige på traileren op med I fandt måske lige sådan der trailer. Det er bare ikke i orden. Det ved I godt, ikke også? Det ved vi godt. Ligger det så bare på nettet allerede nu, eller Nej, men det er derfor, vi vil snakke med dig om, hvordan sådan noget der fungerer. Så I beder om tilgivelse til at lægge det op? Det, som jeg også skrev til dig tidligere, var ligesom, at vi vidste ikke, at man egentlig faktisk ikke måtte sådan noget her. Vi har jo egentlig bare set det på nettet. Ja. Hvis hverken dig, eller de andre drenge, eller nogle af dine følgere laver sig et stunt igen, og så ellers, at du råber vores navn ud, så lad der være fred. Ej, for fedt. Så vi må godt smide det op, hvis det er. Ja, det er okay. Hvis bare I lover, at det aldrig gentager sig, sker igen. Det sker igen. Det er 100. Og med hånden på hjertet og det hele. Det sker igen. Det lover vi. Helt 100. Super, Albert. Jamen, i orden, Rasmus. Jeg håber, jeg regner med, at du sender mig en kopi af det, så jeg også får lov til at se det. Ja, vi sender det, så du ser det, inden det kommer ud. Perfekt. Cool, Rasmus. Hej. Det er sgu sindssygt nok. Okay. Nå, men shoutout til Big Bio. Jamen så jeg har bare ikke mere at sige. Det var fucking sygt i nat. Ja. Det er en for syg hovedvideo, det her. Vi skal ikke gøre det. I skal ikke gøre det. Og jeg håber virkelig, at komme nogle konsekvenser. Fuck, mand. Der er ikke mere at sige. Tak fordi I så med. Godt, crazy du. Video. Hey. Og husk, ikke gør sådan noget her derude. Fedt, mand. Yes. Og så giv et like, hvis vi skal gøre det et andet sted. Ej, det skal vi ikke. Nej. Cool. Vi ses. Ja.